Oh, Case. Hej og velkommen til MTB.dk. I den her video kan du komme med på mit første besøg til Vejle Bikepark. Jeg kan godt lide bikeparks teknikområder. Hvad man nu kalder det. Det er et super sted at lære ting og møde andre folk, der godt kan lide at køre cykel. Så min varme anbefaling, det er at prøve at tage til sådan en bikepark eller en god eller et godt teknikområde. Det tror jeg, der er rigtig mange, der kan have rigtig meget godt ud af. Hvis du vil støtte op om kanalen og det, jeg går og laver her, så vil jeg sætte stor pris på, hvis du abonnerer på min kanal og giver videoen en tommelfinger op. Har du nogle spørgsmål til, hvad der foregår i videoen her, så skriv endelig ned i kommentarfeltet, så skal jeg svare så godt, som jeg kan. Nu skal vi ud og cykle. Peace. Nej, den der til højre, det er den helt lille. Man behøver heller ikke at træde, gør man det? Nej. Ui! Iv! Den er meget fin. God lille begynder haps. Det kan man godt. Det skal der være sådan et sted her. Hvor mange er der nede der? Fem. Det er bare lige, man skal, om man er ved at være færdig eller ej. Den sidste, der kan godt lige træde sådan en gang. Okay. Kan du ikke trække mig ind? Åh! Oh! Jeg kom for langt på den først, mand. Men farten, den passede fint nok resten af vejen ned. Men der var lige lidt overskud. Nå, lige prøve de her røde nogle igen. Jo, oj. Jeg kører efter dig. Okay. Jo. Den kigger den der afsæt der. Ja. Jamen, nu kan jeg lige så godt tage et kig på det der, når vi er hernede. Det ligger lige lidt for tæt. Ja. Nå, den er ikke så glat, den ikke kan køres, kan jeg se. Nej. Jiu! Der er også advokat for alle pengene. Det er så et Big Mamba. Og den kan man også tage her, eller hvad? Ja. Ej, det er pænt stort hop. Hvor stor er landingen? Er den god? Ej, det ser fint nok ud i landingen. Det var nok et stort hop. Ah, så galt er det heller ikke. Nå, jeg tror, det var lige at starte med at prøve de to først her. Ui! Se, hvad der sker. Der skal lidt mere riv på. Hvad siger du? Du kan slippe afsted med helt vildt meget case. Jamen, man gider ikke case. Man vil have nok fart på. Ja, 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 det kunne jeg godt se. Oh, case! Nå, så er den ude af verden. Nu ved jeg, at jeg kan komme over med for lidt fart på. Mange gange så skal man case den først, og så er man over det. Ja. Så ved man, det kan lade sig gøre. Så går du det der. Ja, lige måde. Kom fint henover, gjorde du ikke det? Ikke den der. Jeg breakcheckede lige før. Ja, okay. Fordi jeg kommer over nummer 2 den her gang. Ja. Men jeg breakcheckede lige foran den, men nu har jeg den næste gang, det er jeg sikker på.
Ah, case igen. Det kunne jeg mærke. Jeg bremser lige lidt. Det må jeg ikke. Ja! Så var den der. Det var bedre den her gang. Der var ikke det der store kladunk der. Okay. Det var godt. Altid godt lige at få gjort bagefter. Så er det e-bikes. Og den kører, den siger, den kører heller ikke mere rundt her. Det er mærkeligt. Nå, jeg prøver lige hernede først. Ej, hvor det ulækkert. Åh, der er rigeligt fart det. Hvis den ruller lidt. Det vil lige være opmærksom på. Den hopper fint, den her. Jeg kan godt mærke, at den er tung. Ja. Men prøv at sætte din turbo, så bare et par til. Den står bare i trail nu. Så er det helt op i... Det er en raket. Så er det rock garden, man. Der er så rundsten her. Ja, ja. Lige prøve den wallet her. Om jeg ikke kan få den til den rigtige side. Der er en lille snigerlinje herovre. Whoop. Det er ikke helt godt. Jeg får lidt case på den. Jeg tror, jeg skal hive lidt mere, og så gå lidt højere på væggen. Jeg tror, det vil være godt. Få lidt mere airtime der. Det er et mærkeligt hop her. Og lige hop. Hop. Ah, det gik bedre den her gang. Her kom jeg over. Lige lidt højere op, og så får man lige lidt mere svæv. Så. Så jeg vil lige ned og se, hvad det egentlig var, jeg gav mig op og gav mig ud i. Hvad er det i gang med? Jeg ved ikke, hvad kaldte du den? Speedline? Ja, speedline. For mig fart. Der var overskud. På den første. Der går nok slet ikke brug for alt fart. Nå, skal jeg lige se, om jeg kan tage den her uden at flyve af helvede til. Oh, case. Juh. Oj. Og så lidt for lidt fart på den første. Så er næste gang, tredje gang, det må være lykkens gang. Ja, tredje gang, lykkens gang. Eller bare få styr på det. Jo, det passer. Og der.
pedles lidt. Sådan. Der gik det. Det er sort. Kort, men godt. Jeg ville ønske, der var 10 hop mere af den slags der. Jo. Sådan der, Tiger. Det var min første tur i Vejle Bikepark, og det var rigtig, rigtig hyggeligt. Der er næsten altid god stemning i sådan et sted her. Masser af folk, der godt kan lide cykel, og folk på alle mulige forskellige niveauer. Men vi har alle sammen det der til fælles, at vi synes, det er sjovt at cykle, og det er bare super fedt at være sådan et sted. Bikeparken er bygget lidt anderledes op end for eksempel Silkeborg Bikepark. I og med, at man har brugt træafsæt til en del af hoppene, som giver lidt en anden feel på cyklen. Og så er der mange gap-hops. Der er lige noget, man skal forholde sig til der, men jeg mener, der er noget for alle niveauer her. Der er en linje med små tabletops til folk, de kan lære at komme i gang med at hoppe lidt, og så kan man lige så stille bygge på. Jeg ved, der foregår en masse dernede. De bygger stadigvæk og justerer hele tiden på bikeparken dernede, så det er super fedt. Hvis du vil følge med i, hvad de går og laver dernede, så smider jeg et par links hernede under videoen til sociale medier, der styrer sig Vejle Bikepark. Igen skal lyde en tak til alle dem, der var med, dem der gad at filme lidt, dem der gad at blive filmet, og alle dem, der ellers var i bikeparken den dag. Det var en super god dag, og man kørte helt sikkert hjem med et smil på. Det gjorde jeg i hvert fald, så tak til alle jer, der var dernede og gjorde det til en god dag. Skulle du have fået lyst til at se nogle andre videoer, jeg har lavet, så kommer der et par stykker op på skærmen lige om lidt. Og trykker du på det runde MTBDK-logo, så får du hjælp til at abonnere på kanalen. Måske vi ses på sporet. Peace.